2023 ved at gå på held. Hvad tænker du egentlig om det politiske landskab i det forgangne år? Jamen, jeg tænker egentlig, det har været et rigtig godt politisk landskab. Vi kom jo i mål med et fælles budget, alle 31 medlemmer, og det kan vi bare være rigtig glade for. Nu er det sådan, når man laver et budget, så foregår tingene ude i udvalgene inden, og der er vi heldigvis repræsenteret i alle udvalg, så det har været et godt stykke arbejde, Tønderlisten og politikken der ind med, men det har også været et rigtig godt input fra samtlige partier, det kan vi kun være glade for. Jeg hæfter mig ved, at vi har sat 54 millioner ekstra til velfærdsområdet de næste 4 år, og over 400 millioner til anlæg. Og der har vi blandt andet Wienermuseum, som vi ser frem til kan blive rigtig godt for Tønder. Ja. Men Anita, i forhold til organisationen, hvad har vi budt ind med der i 23? Jeg synes, det har været et travlt år, men jeg synes også, det har været et rigtig godt år. Altså, vi har jo været på det sted, vi har været til messe i Tønder og i Skærbæk. Vi har uddelt vores allerførste fællesskabspris. Og så har vi også været en tur på Christiansborg, hvor jeg vil sige, at der fik vi noget af en VIP-rundvisning. Men vi har også været på lokalt besøg i Erhvervsparken oppe i Skærbæk. Så har vi jo også været ude og bevæge benene lidt, fordi vi har været med til både TMT-stafet og også stafet for livet. Så. Nu sagde du Christiansborg, og det er jo vigtigt, at vi har lidt kontakt til dem også. Vi er i gang med en kæmpe satsning her i Tønder Kommune, det er vi rigtig glade for. Ja. Men vi ved også, at Christiansborg de presser lidt over for at få deres testvindmøller igennem. Og der er vi jo stadigvæk i spil her i Tønder Kommune. Og der skal de jo så bare lige for Tønderlisten sige, at der kæmper vi alt det imod, vi kan, for vi mener ikke, at testvindmøller hører hjemme ude ved UNESCO's verdensnaturarv. Det gør de. Så det håber vi i hvert fald, at vi kan få lidt indflydelse i forhold til Christiansborg. Så det kan godt være, at vi skal en tur mere derovre. Det kan godt være, ja. Og så gør vi det gerne. Ja, det gør vi. Ja. Ja. Men nu vil vi gerne ønske jer alle sammen en rigtig glædelig jul. Og et rigtig godt nytår. Jamen,